Hvad hedder den største by i Jylland? 1. Odense. 2. Aalborg. 3. Aarhus. Jeg må sige, at så Odense ligger jo ikke på Jylland just. Hvor mange mennesker bor der i Danmark? 5,4 millioner. Hvad hedder den danske statsminister? Jeg havde ønsket, at det var Helle Thorning-Schmidt, men det er det jo ikke. Hvad er den danske nationalret? 1. Smørbrød. Det er smørbrød. 2. Stegflæsk. 3. Hakkebøf. Nej, det er smørbrød. Det er faktisk stegflæsk. Hey! Hey! Jeg åker til Danmark bare for at smørbrød. Det er smørbrød. Hvor mange gange større end Danmark er Sverige, målt i areal? 8 gange. Korrekt. Hvilket landbrugsdyr er der flere af i Danmark, end der er danskere? Kør, svin, heste. Det måste vara svin. Så hela Sverige badar i danskt svinkött. Hvad hedder gennemsnitsdanskeren, altså det mest almindelige danske navn? 1. Anne Nielsen. 2. Kirsten Jensen. 3. Mette Hansen. Jeg tror, hun hedder Anne Nielsen. Er janteloven en rigtig dansk lov? Ja, jamen. Hvad er danskernes foretrukne feriedestination? 1. Sverige. 2. Italien. 3. Spanien. Spanien, forstås. Hvilken dansk forfatter har skrevet Den afrikanske farm? Isak Dinesen. Sandt. Også kaldet Karen Blixen. Eller også Karen Blixen, præcis. Som bodde i et område, som jo heter Karen i Nairobi. Da. Jeg har bodt på hans farm. Hvilken dansk krimiforfatter har skrevet serien om afdeling Q? Afdeling Q? Ja. Er det 1. Sara Bladet, 2. Jussi Adler Olsen, eller 3. Michael Katz Krefeld? Jeg ved ikke. Den første hed Kvinden i buret. Kvinden i buret. Det var Jussi Adler Olsen. Hvilken svensk forfatter har solgt flest bøger i Arnold Busk i 2018? 1. Hans Rosling. 2. Jan Guillou. 3. Lars Kepler. Lars Kepler. Det var faktisk Jan Guillou. Det var det? Ja. Ah, hej Jan. Men så har vi faktisk ikke flere spørgsmål. Okay. Men så kunne vi rigtig godt tænke os at vide lidt om, hvornår din nye bog udkommer i Danmark. Okay. Den kommer den 14. mars. Hvad kommer den til at hedde på dansk? Salt, Pelle.